Der er seriøst mega meget regnvejr, og det er på græs, så jeg er lidt spændt på, om vi glider, eller hvad vi gør. Men vi må bare prøve at tage den stille og roligt og se, om vi kan få en god runde, og så få det bedste ud af det. Så, ja. Vi er taget til Stævne endnu en gang i øst regnvejr på græs, så det er jo mega spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror, han er klar. Så nu må vi lige se, om vi ender med at sadle op herinde. Han skal også lige have morgenmagasin. Og så må vi lige krydse fingre lige til start 80-90, så vi må se, hvordan det går. Jeg sad også lige og tænkte på, at man skulle sådan et It's a rainy day, halleluja. It's raining. Amen. Skal vi spørge, om de kan spille den højtaler eller nogen side? Jo. It's raining. Vi er allerede gennembytter det. Vi er ikke engang gået i gang endnu. Men det gode er, at jeg har været her i jakkehåret, så må jeg lide til Nami, da han ligner vejen og tænker, hvad fanden gør du mod mig? Altså, han er bare utilfreds. Det kan jeg godt forstå. Tænker bare helt ærligt. Du er helt vold. Ja. Jeg lader mig være. Jeg er lige nødt på banen, og jeg kan mærke, at det bliver en stor udfordring for os, så det er lidt spændende at se, hvordan det bliver. Nu kommer min mor. Ja. Jeg lige har taget ham tilbage, så han ikke bliver flad. Var det ikke nogen okay linjer? Ja. Min tager de super seriøst, når jeg går. Ja. Åh, han er våd. Tro på det, jeg går. Thank you.
bare lige ud. Mega godt kommet igen, efter han løb til siden der. Så godt AK. Bare hun gjorde det. Ja. Ja, bare det hun gjorde det. Hvorfor fik du ikke tempo på ham? Det var mega god rumme, men hvorfor tabte du tempo til sidst? Får du billede eller video? Jeg synes faktisk, banen var okay. Ja, i forhold til det regner så meget. Men også fordi, den er ikke lige så, altså, den er ikke lige så våd som for eksempel engen. Mm. Altså, den er ikke så, man sumper i derude. Nej. Godt AK. Han gjorde det mega godt. Ja. Han var mega sej. Det synes jeg også, jeg var. Ja, ja, det synes jeg også. Men han sprang bedre i 90 end i 80. Ja. Men det var fordi, jeg fik mere tempo på ham. Ja. Og jeg tror, jeg var mindre sådan nervøs for selve banen. Ja, fordi nu havde du lige prøvet den, ikke også? Jeg havde lige prøvet den. Nu synes jeg bare, det var røvhøjt. Ja. Men han gør det jo bare. Ja, han gør det. Men han gør det bare, og det er også bare det, jeg skal huske. Hvis bare jeg har tempo på, så springer han. Ja, det gør han. Han mister selvtilliden, hvis jeg mister selvtilliden, ja. Og bliver tilbage. Ja. Er det okay?
skal jeg lige blive herinde og skifte sko. Nej. Hvad laver du, AK? Jeg skifter til tørt tøj, fordi det var lidt koldt at gå rundt i vores halløj. Selvom bukserne, de var jeg faktisk ikke våde ind igennem, men jeg skulle sådan lidt klam og sådan lidt, så det var rart lige at få noget på, der ikke var koldt og var helt tørt. Så må man jo godt have en i tøjbær. Ja. Det var en ting, der var. Ej, kan I se de her sko her? Det er fint, vi ikke rengjorde dem inden. Ja, vi er hjem nu. Hjem. Og i seng. Men status er, at jeg er mega godt tilfreds med Tom. Og altså, jeg var faktisk virkelig sådan oprigtig bange, inden jeg skulle ind og ride 90. Så jeg synes, det var mega sejt, at vi kom igennem. Og vi fik 12 fejl, men det var på bumne og ikke på stop, og han sprang virkelig godt, så det synes jeg er mega sejt. Og det er jo kæmpe fremskridt fra, hvad vi før har været til, ikke? Ja, det er simpelthen sejt. Men nu skal vi hjem og i seng.